Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi vlogge, hvis det er det, det hedder. Vores dag, hvor vi bare skal sådan, ja, filme, hvad vi laver. Og det eneste, vi sådan ved, vi skal lave, det er, at vi skal ned og træne. Følg med. Nu er vi endelig kommet op i sengen, og nu skal vi op og træne ben. Men lige inden vil vi lige poppe noget kreatin. Følg med. Så har vi lige lidt kreatin her. Så får vi have noget vand. Kuru! Så det du egentlig gør, det er bare, du ryster den. Gør du grundigt. Den til du kameraet. Åbner du den. Så skal den bare ned. Nej, det var bare ikke nogen, der filmede. Nej, det gjorde ikke. Det er Og nu er vi videre til leg extensions. Nå, jeg er ved sin sidste reps. Kom så. Ja, der skete lige det, vi glemte at filme de andre ben nu, så... Men nu er vi videre til arme. Ja. Nu laver vi lige nogle lækre, sunde tortilla reps her. Og vi skal have nogle frikadeller ud. Så vi skal have noget god avocado, noget agurk, så har vi frikadeller, avocado, agurk, og så tænker jeg bare, at vi spiser det. Hov, vi stopper lige en gang. Som vi nok kan gætte, så fik vi sgu ikke filmet med for den træning. Men ja, vi hopper lige over her. Jeg ved godt, videoen er lidt huller til bulter. Men det må jeg fandme leve med. Vi sovs. Nu vil vi gå ned og spille fodbold. Vi skal lige slukke. Ja, nu er vi jo spille fodbold. Jonas vil gerne lige spille lidt sej. Ja, klar, vi skal lige se. Yes! Yeah! Jonas og hans gode skud. Skal lige have den bolden. Okay, hvem tror I er bedst til fodbold? Af mig og Jonas. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis der er nogen, der ser videoen. Hey, nu har vi spillet noget fodbold. Nu skal vi bare tage hæsliv og købe noget fyrværkeri.
Okay, følg med. Vi fik aldrig filmet med den her video. Så det var alt, vi har, fordi vi ikke sammen mere. Først om et par uger, der vil vi højst sandsynligt få filmet en video med. Men tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Bye bye.